Jeg synes, det er sjovt at gå til orienteringsløb, fordi man både kommer ud og rører sig, og så bruger man også hjernen i stedet for bare at røre sig, så skal man også lige finde vej og sådan noget. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg løber orienteringsløb, fordi jeg synes, det er rigtig sjovt, og jeg synes, det er rigtig fedt, at man kan bruge naturen som et motionsredskab, og at man kan bruge den i alle årstider, både om sommeren og om vinteren, og det er noget forskelligt, hver gang man løber i de forskellige skove, så hvert løb er en ny udfordring. Jeg løber orienteringsløb, fordi det er udfordrende. Jeg kan godt lide at komme ud i skoven. Ja. Jeg kan godt lide at bruge hjernen lidt.